Foreningen Stråtag inviterer hermed til åbent hus på Lille Pederstrup den 24. oktober kl. 13.30. Det er 10 år siden restaureringen i sidste øjeblik blev påbegyndt. Den ikoniske og mere end 400 år gamle gård er indbegrebet af den fynske Sulegård og eneste gård i det smukke istidslandskab vest for Odense. Som sagt er det her en gammel sulegård. Hvad suler er, kan vi se her. Det er nogle høje stolper, som bærer hele tagkonstruktionen. Og Lille Pederstrup er kendetegnet ved, at det er vel den gård i Danmark, der eksisterer i dag, der har flest bevarede suler. Der er suler i tre af længerne. Og som vel den eneste, er der stadig suler i stuehuset. Og nogle af dem er røgsværtede, det vil sige, at de er fra før man brugte skorstenspiber. Der mangler fortsat meget, men der er også opnået imponerende meget. Også her på det seneste. Dette vil vi gerne vise jer og fortælle, hvad vi har gjort undervejs, hvad vi har fundet af spændende ting og hvilke erfaringer, der er blevet gjort. Vi byder på en kop kaffe, øl og vand og regner med at slutte ved 15:30. Du kan tilmelde dig dette gratis arrangement på vores hjemmeside senest den 21. oktober. Tilmelding er vigtig af hensyn til coronasituationen, og det kan blive nødvendigt at begrænse deltagerantallet.